helt til, for det var helt ved jeres alder. Der spillede jeg selvfølgelig bare så meget fodbold, som jeg overhovedet kunne. Og det var lige fra alle frikvarter, og så til træning i den klub, hvor jeg nu spiller. Og det gjorde jeg, fordi jeg synes, det var rigtig sjovt, og det er stadig. Men jeg havde også, ligesom jeg kunne høre, nogle af jer allerede sagde nu, en drøm om, at jeg gerne ville være professionel fodboldspiller. Ligesom det, man så i fjernsynet. Og det lykkedes jo så hen ad vejen. Da jeg blev 16 år, begyndte jeg at få nogle penge for at spille fodbold også. Der fik jeg min første kontrakt. Og, får du stadig penge? Ja, det gør jeg stadig. Jeg lever af det. Det er mit job nu. Og man kan sige, at da jeg var helt ung og på jeres alder, der spillede jeg udelukkende for glæden med fodbold. Og det gør jeg stadig. Men i dag, der har jeg jo også. Jeg har en søn på 1 år. Og jeg har en kæreste. Og jeg har et hus og en bil. Så i dag, der er det jo også et job. Så selvom jeg stadig elsker mit job og elsker at spille fodbold, så skal jeg også leve af det. Ligesom jeres forældre lever af at have et job, så er fodbold bare mit job. Jeg hedder Jeppe, og jeg spiller også ude i Silkeborg, og jeg kommer fra Sjælland. Jeg er 22 år gammel, jeg fylder snart 23. Så jeg er lidt yngre. Og ja, min fodboldopvækst startede i en lille by på Sjælland, der hedder Karrebæk. Så kom jeg til en lidt større klub, som hedder Næstved. Men så da jeg var 15 år gammel, så skiftede jeg til Silkeborg efter et efterskoleophold. Og så har jeg gået på college. Ja. Ja, i Silkeborg. Så imens da jeg gik på anden årgang på college, der fik jeg en kontrakt med Silkeborg. En ungdomskontrakt samtidig med, at jeg gik i skole på handelsskolen hernede i byen. Og så har jeg ligesom bare været her i byen de sidste mange år. Du mangler det igen. Tag det. Står lige der. Simone Rosendal. Åh, hvad med? Simone. Hun spiller ikke engang. Simone. Værsgo. Hvor led det der. Det er bare så hæsigt, det der.